Velkommen til. Jeg hedder Rolf Simonsen, og jeg er programdirektør i Værdibyg, og jeg har glæden af at byde velkommen. Jeg sidder her sammen med min kollega Morten, som sørger for, at det hele fungerer og spiller. Så det håber jeg, det gør. Og i dag skal vi møde Helle Lohmann Rasmussen, der vil fortælle om sin forskning. Og det her udspringer jo af en analyse, vi lavede på et tidspunkt, hvor vi synes, at det var lidt sløjt til forskningen i byggeriets projekt eller processer. Og det står vi sådan set ved, den konklusion, men samtidig så noget af det, vi fandt ud af, det var også, at der var den, hvad kan man sige, den forskning, der foregik, var rigtig høj kvalitet, og der faktisk foregik rigtig mange spændende ting. Så efterfølgende har vi startet den her serie op omkring Mød forskerne, hvor vi kan høre fra forskellige forskere, der arbejder inden for alle mulige grene af byggeprocessen, og høre, hvad er deres findings i det her. Og hvor vi nogle gange arbejder meget med, hvad kan man sige, aktive forskere, så er der også nogle gange, hvor vi lige kommer lidt for sent, men vi ved, at der ligger noget spændende, og Helle er jo, skal fortælle om sit PhD-projekt, men det er afsluttet for et par år siden. Men det har vi gjort et par gange før, så vi ved, der ligger nogle spændende ting også, som fortjener at komme frem i lyset. Og helt sikkert Helles bidrag her med koblingen mellem drift og byggeri. Det er fra drift til byg, vi skal snakke om i dag, og jeg synes, vi har snakket lidt om, Morten og jeg, det er en fin vinkel at lægge på det, fordi man snakker tit om at bygge til drift, men her er det altså, vi trækker den anden vej. Så jeg vil ikke sige så meget mere. Programmet er, at Helle får lov til at præsentere i en 30-40 minutter, eller hvor lang tid det nu tager, og så håber vi også, at der skal være tid til, at folk kan byde ind med spørgsmål eller kommentarer til sidst, som vi kan snakke om. I må også meget gerne skrive ting undervejs i chatten, hvis der er spørgsmål, vi skal have direkte til Helle undervejs, så afbryder vi og stiller spørgsmålene, og ellers så samler vi op til sidst med de spørgsmål, der måtte være. Så skal vi ikke bare komme i gang og sige velkommen til Helle, og tak fordi du ville komme og præsentere dit arbejde her. Tak, og tak for invitationen. Altså jeg synes, det er et mega stærkt koncept, I har fundet på her. Og jeg er mega, altså, det er også sådan farligt at invitere forskere, og så bare bede dem om sådan at fortælle, om hvad de lige synes er vigtigst i deres egen forskning. Så jeg har også taget alt for meget med, så det bliver sådan en tour de force igennem, måske lidt for meget, men vi må prøve at dosere det lidt. Ja, nu starter jeg lige i hvert fald med at dele min skærm. Skal jeg se, om jeg også lige kan finde tilbage til min egen. Ja. Sådan der. Det er godt, ja. Og afbryd mig endelig, altså jeg er så dårlig til at holde øje med chat og spørgsmål og hænder og sådan noget. Så nogen må bare være hård og afbryde mig. det er helt fint. Godt. Ja, og så skal jeg bare lige være sikker på. Skiftede den også hos jer? Ja. Ja, godt. Jeg tror, der er en lille forsinkelse på, men det er så fint. Ja. Ja, og så sagde du også selv, Rolf, at I jo også nogle gange inviterer nogen, hvor man måske ikke er så meget forsker mere. Og det er jeg jo klart i kategorien ikke så meget forsker mere. Altså jeg er jo nu direktør i Dansk Facility Management og betragter mig sådan set ikke som forsker. Men altså heldigvis så ud over at lave sindssygt mange spændende ting i DFM, så laver vi også i DFM en masse arbejde med at spotte, altså hvad er det for noget viden, vi mangler. Og det ligger jo meget tæt op af det, som meget forskning i hvert fald handler om. Og så har jeg også i mit arbejde i dag meget, meget optaget af koblingen mellem praksis og forskning. Men nu skal det mere handle om forskning lige i dag. Og så er jeg jo simpelthen så imponeret over tilmeldingen. Jeg fik faktisk så, var der for et par uger siden, hvor jeg tænkte, nu vil jeg gå i gang med at forberede det her. Og så var jeg lige ved at skrive til Morten, kan du ikke lige sige, altså er der overhovedet nogen, der har tilmeldt sig? Fordi inden jeg lige går i gang med at forberede.
Og så tror jeg faktisk, at Morten har nået at sende sådan en deltagerliste lige inden jeg selv stillede spørgsmålet. Og allerede på det tidspunkt var der simpelthen sådan en flot tilmelding. Så det er jeg selvfølgelig meget beæret over. Men jeg synes også, at det faktisk peger lidt ind i en tendens, som jeg ser nu. Netop at vi er mere og mere optaget af, eller har fået øjnene mere og mere optaget op for, at der er så meget, vi kan gøre allerede i designet og udformningen af vores bygninger, som kommer til at have konsekvenser, både positive, men også negative konsekvenser, langt, langt ind i driftsperioden. Og det ser jeg virkelig sådan en øget opmærksomhed imod. Og hvor da jeg begyndte at interessere mig for det her, der var det sådan lidt... Der var det sådan lidt specielt, at en arkitekt var så optaget af den her dagsorden. Og nu oplever jeg, at alle arkitekter er enormt optaget af den her dagsorden, og alle i det hele taget. Så det synes jeg er mega flot og super positivt. Og det bekræfter mig bare i, at vi skal snakke meget mere om det her. Og så er det rigtigt, at faktisk er min forskning jo afsluttet for 4 år siden. Lidt under 4 år siden, men det vil forhåbentlig også tænke, at det er ikke uaktuelt. Altså, der er ikke nogen af de her ting, jeg kommer til at fortælle om nu, hvor jeg tænker, at det har vi løst i mellemtiden. Altså, det er stadigvæk aktuelle problemstillinger. Ja. Og så er der også den anden ting, det er, at altså, måske er også en af grundene til, at vi er mange, der er interesseret i det her, det er det der med, at vi vil jo alle sammen det samme her. Altså, jeg har jo aldrig mødt nogen og talt med nogen, som siger, at jeg arbejder med byggeri, men jeg er ikke sådan rigtig optaget af, om det egentlig fungerer i praksis. Det er der jo ingen. Altså, alle er jo optaget af, at de bygninger, vi bygger, eller de bygninger, vi designer, at de skal fungere rigtig godt. Altså, alle, der er jo ikke noget mere pinligt, at som arkitekt at komme i et hus, hvor man opdager, at gud, det er fuldstændig umuligt og lave om på noget, er det ikke fleksibelt nok, eller det er jo fuldstændig umuligt at rengøre de der rester, og nu ser de frygtelige ud. Altså, alle vil det samme. Så det er jo sådan et rigtig godt udgangspunkt. Der er ikke nogen konflikt på den måde i det her. Men hvordan gør man så i praksis? Ja, det er jo så det, der er det store spørgsmål. Og der må jeg bare sige med det samme, for at skuffe bare på forkant her. Altså, jeg har ingen løsning. Altså, jeg har virkelig brugt mange, mange kræfter på det her problem. Og jeg har ingen løsning, desværre. Men altså, mit bidrag er måske, at vi kan blive klogere på problemet. Og det, at vi, hvis vi bliver bedre til at se problemet, så bliver vi måske også bedre til at finde løsningerne på det. Så jeg tror, det er det, man ligesom skal tage som udgangspunkt. Og så håber jeg ikke nogen, der ligesom tænker, ej pokkers, nu troede jeg, vi kom hjem med sådan en liste over, hvad vi skal gøre. Jeg har ikke nogen løsning på det, men jeg har en masse sådan forståelse for, hvorfor det måske er så svært. Så kan det være, at I har nogle flere løsninger, og så kan vi jo, dem vil jeg meget gerne høre om, så kan vi diskutere videre på dem. Ja, så her er der sådan en dagsorden for Klæde som spørgsmål, og jeg har ikke sådan taget noget med omkring mig, men jeg kan lige kort sige, at jeg er jo arkitekt af baggrund, og så har jeg en master i ledelse og byggeri fra DTU, og så har jeg jo også en PhD fra DTU, og det er den, vi skal snakke om nu. Så har jeg arbejdet i en FM, eller en facility management afdeling i mange år, først på Risø og bagefter på DTU, men jeg har også arbejdet på tegnestue hos JW i nogle år. Så jeg stikker i mange forskellige retninger, og jeg siger det egentlig mest, fordi at så kan I jo tænk, om I synes, jeg er biased i den ene eller den anden retning. Og fordi biased er man jo. Så nu kan I jo selv tænke, at det siger hun bare fordi. Og det er sikkert rigtigt, men nu ved I det. Ja, så planen er sådan set bare, at jeg fortæller lidt om min forskning. Og jeg har kun taget en lille, altså selvom jeg tænker, at jeg kommer til at sønderbombe jer med information her, så har jeg faktisk kun taget en lille del af min produktion med. Altså selvom man, når man er færdig med sin PhD, så tænker man, ej, hold kæft, man, jeg nåede jo ikke engang at finde svarene på noget som helst. Men når man alligevel kigger ned i bunken, så er det jo en kæmpe produktion, man har lavet. Så jeg har valgt lidt ud her.
Og det, jeg sådan kommer til at fokusere på, det er en performance gap typologi, som jeg har udviklet, som forhåbentlig kan være med til at forklare, hvorfor det altså ikke hvorfor at det er så svært at involvere driften, men hvorfor det er så svært at integrere den viden, de bidrager med. Og så har jeg taget lidt med omkring sammenligning af skibe og bygninger, altså hvordan man integrerer driftsviden fra skibsbyggerier og i bygge på jord projekter. Og det er faktisk noget, jeg ikke har talt ret meget om. Og jeg tror, der er flere årsager til, at jeg ikke har talt så meget om det tidligere. Den ene årsag er helt sikkert, at det er det sidste, jeg lavede, og derfor har jeg jo ligesom ikke helt processet det så meget. Men noget af det er også fordi, at jeg måske faktisk synes, det er på en eller anden måde for banalt. Altså, jeg tænker, nej, ja, men det er okay. Altså, der skal vel ligesom, ja. Men, så det må I vurdere, når I ser noget af det, og tænker, okay, det behøves man jo ikke at lave som PhD for at kunne sige noget om. Så, men nu har jeg udfordret mig selv at sige, nu vil jeg altså sige noget af det. Og det tror jeg ikke, der er nogen af jer, der har hørt om. Så. Måske har man hørt om performance gap typologien, men sammenligning med skibe og bygninger, det tror jeg ikke, jeg har hørt om. Ikke fra mig i hvert fald. Ja, og så har jeg så slutter jeg lige med at fortælle en lille smule, eller i hvert fald lige inviterer jeg ind i et projekt, som vi laver i DFM, som er relateret til det her, og så håber jeg også, eller det, vi skal have tid til både spørgsmål og svar til sidst. Så det er programmet. Så. Altså, når jeg er færdig med at tale, så tror jeg, håber jeg, at I er blevet klogere på, hvorfor det i virkeligheden er så svært at bygge det, jeg har kaldt her FM-venligt. Og så håber jeg, at I kan være med til at svare på, hvorfor opfattes driften så krævende i mange projekter, og hvorfor lytter projektteamet ikke. Jeg vil vædde på, at det er nogle udsagn, som I har stødt på masser af gange. Og så det sidste om kærlighed har noget som helst med sagen at gøre. Så det er de tre spørgsmål, jeg håber, at jeg kan hjælpe jer med at blive klogere på. Den forskning, som jeg fortæller om, jamen, den kommer jo fra mit PhD-studie, som jeg lavede på DTU. Dengang der var der et forskningscenter, som hed, ja, det hed Center for Facility Management, som boede på DTU, og det er der ikke mere. Og jeg har i slidesene, som i går bagefter fra Værdibyg, der har jeg lavet et link til selve afhandlingen. Den kan man jo bare downloade gratis hos DTU. Og så har jeg lige skrevet her, altså det var jo det, man sådan kalder paper-based. Og det betyder jo bare, at man undervejs i sit forløb skriver nogle videnskabelige artikler, som man så får reviewet ude i verden, eller inde i internt eller eksternt. Forskere, og på den måde sådan får dem blåstemplet til, at de kan være en del af en forskningspulje. Og så puljer man det til sidst og laver ligesom det, man kalder en synopsis, hvor man binder det sammen. Men og grunden til det måske er meget godt at vide, det er fordi, at hvis man er villig ind og kigge i det, så skal man vide, at der er ligesom, at de der artikler, dem kan man jo plukke i. Så det gør det lidt nemmere spiseligt, end man skal læse en 236 sider en gang. Man kan faktisk godt plukke i artiklerne. Vi har en hånd op allerede. Ja, gerne. Pauline, hvad tumler du med? Nej, det var meget tidligt. Så vi ser det, om den kommer igen. Nu forsvandt den. Ja, ellers så tager vi den bare igen. Så fint. Godt. Ja. Så er det der med, om det hedder byg til drift, eller drift til byg, eller hvad hedder det. Og nogle gange, så kommer vi også til at blande tingene lidt sammen i virkeligheden. Så nu tænker jeg, at vi kan starte med måske at pille lidt fra hinanden igen. Så det, jeg har prøvet at illustrere med den her illustration, det er, at hvis man forestiller sig det der pileforløb med de tre pile, det er ligesom et byggeri. Så har man jo en designfase, en udførelsesfase og en driftfase. Og det har man så igen nedenunder i det næste byggeri, hvor man har design, udførelse og drift. Den første stiplede pil, den handler om, hvordan man kommer fra udførelsen til drift. Det er jo det, som jeg tænker, der ligger i byg til drift. Så det handler om det byggeri, man har lavet, hvordan får man det sat i drift. Det, jeg har været optaget af, det er, hvordan får man den viden fra byggerier, der er i drift. Hvordan får man det integreret ind i designperioden? Og det er altså faktisk en ret anden ting, fordi at den stiplede linje for oven, den kan sådan set ikke gøre noget ved designet.
Altså, der er tingene ligesom sket, og det er ikke, fordi det ikke er vigtigt. Det er meget vigtigt, og det er også svært og kompliceret. Men det, jeg har været optaget af i mit PhD-studie, det er netop at sige, hvad er det for noget viden fra bygninger i drift, der faktisk kan ændre design af nye bygninger. Så det er den der med, at altså, her er der faktisk noget, vi kan gøre anderledes. Og det er en meget vigtig, det er en meget vigtig, eller sådan, ja, det er en meget væsentlig, ja, det er både en meget væsentlig forskel, men det er også meget vigtigt at være opmærksom på, at når vi inddrager drift, så er det fordi, det skal påvirke vores design. Og man ved, at rigtig, rigtig mange af de ting, som man bokser med i en FM-afdeling, når man har et byggeri i drift, det er altså nogle ting, der ligesom er født. Altså, de er lagt til grund allerede i designfasen, og faktisk ofte meget tidligt. Altså mange af de ting, som vi typisk snakker om, at det er med udførelsen, og det er det også, der er også masser af også simpelthen bygge fejl, og sådan noget, som man tumler med i driften. Men langt, langt de fleste vanskeligheder, man har i FM, i byggeri, de er altså ligesom født i designfasen. Så det er derfor, at jeg har været interesseret i den her pil. Ja, og den sidste grå pil der, den betyder jo bare, at grunden til, at vi er interesseret i det her, det er jo, at vi ved at påvirke designfasen, kan gøre det nemmere i driftsfasen. Ja. Så det var bare lige for, fordi de koncepter på plads. Ja. Og så kan man sige, hvorfor er det, at sådan nogle driftsperspektiver overhovedet skal være med til at påvirke designet af nye bygninger? Altså typiske argumenter, så snakker man om, at det er fordi, det kan give sådan et større totaløkonomisk perspektiv. Altså man kan simpelthen lave både nogle investeringer, men også nogle løsninger, som på den lange bane er en bedre forretning. Så er man jo meget optaget af nu, at det giver nogle mere bæredygtige driftsløsninger, som er tilpasset også den eksisterende drift, hvis man har sådan en. Og så taler man jo simpelthen bare helt sådan kroner og øre, at der er en økonomisk gevinst. Men jeg har alligevel bygget lidt ekstra på her og sagt, ja, men der er også, når man, det kender I jo måske, når man involverer brugere, for eksempel, det kunne være det kliniske personale på et hospital, så gør man det jo ikke kun, eller man gør det jo af mange forskellige årsager, og den ene årsag, det er jo klart, at det skal påvirke designet, men der er også den årsag, at man faktisk kan være med til at nytænke og udvikle det, den proces, der foregår, for eksempel for det kliniske personale. Og det er også derfor, at man tit i brugerprocesser drømmer om at tale meget mere om, hvad er det for nogle arbejdsgange, I har, hvad er det for et flow, I har, og hvordan kunne det være anderledes, snarere end man drømmer om at få sådan en ønskeliste. Det er jo næsten det værste, man kan forestille sig i sådan et brugerinddragelsesproces, og nogle gange kan man jo næsten komme i en brugerinddragelsesproces, hvor brugerne næsten også lige har lavet en skitse til, hvordan det kunne se ud. Ikke? Og det samme kunne man også sige med facility management. Altså man mister faktisk, eller man går glip af noget udviklingspotentiale, som er super ærgerligt. Så altså det argument med, at driftsvenlige byggerier, de patinerer simpelthen smukkere, og at og så er det også det, at man skal tænke på, at der er simpelthen så mange mennesker, som arbejder i de her bygninger, og det betyder altså utrolig meget for deres arbejdsglæde og også for deres livskvalitet, at de her bygninger er til at arbejde i, også for en driftsorganisation. Så det har jeg taget med. Så jeg har taget to citater med her, som jeg også lige var inde på kort, men det er altså virkelig nogle genganger. Jeg har talt med utrolig mange mennesker i mit PhD-projekt. Jeg har interviewet en masse, jeg har holdt en masse workshop, jeg har kigget en masse cases, og det man bare kan sige, det er, altså der er så mange projektfolk, som siger lige præcis det her, det er også rigtigt, og det skal vi også nok hælde, men altså nogle gange, ikke, så jeg siger der bare, de kræver og kræver. Og nu det her citat, det er faktisk fra en skibsprojektleder, og han sagde, jamen altså hele, de ville bede om haner i guld, hvis de fik lov. Men det er der måske en forklaring på, som jeg vender tilbage til. Og omvendt, der har jeg talt med så mange driftsfolk, altså så mange driftsfolk, som siger, jamen Helle, jeg har jo sagt til dem, hvordan det skal være, men de lytter jo ikke, de gør bare lige præcis, hvad der passer dem. Jeg havde jo fortalt dem, at der bare skulle så store ventilationsanlæg til, eller lige præcis det her, og hvorfor er det så, at de ikke lytter? Ja, og det kommer jeg tilbage til. Men det næste, jeg lige har taget med, og det her, det er ikke noget, jeg har lavet, det er et lidt ældre studie,
Og det er bare for at sige, det er faktisk ikke nogen ny ting at beskæftige sig med det her, altså faktisk overhovedet ikke. Det er et problem, vi har talt om længe. Og tit så bliver jeg spurgt om, jamen, altså, Helle, hvorfor er det her, det er så svært at tænke driften, og hvorfor er det, det er så svært at involvere driften? Og det ved vi faktisk allerede rimelig meget om. Det vi måske ikke ved så meget om, det er, hvordan man faktisk integrerer den viden, de kommer med. Og det her, det er et studie fra 2009, som Torben Damgaard og Pia Bruun Eriksen lavede, hvor de kortlagde en masse barrierer til, hvorfor at der ikke var sket mere på den front, som handler om at involvere driftsviden. Og der kommer et slide mere, men det er delt op i 5 hovedpuljer, men det man bare kan sige, det er, at når man læser ned igennem, så kan man jo godt sidde tilbage til den følelse af, at det er jo bare stort set alt med byggeriet. Det synes jeg bare hele byggeriets natur, der er et problem for det her. Så det er jo en kæmpe, kæmpe udfordring. Men det er også, altså nu har jeg taget det med, fordi at bare for at sige, at vi ved faktisk rimelig meget om, hvad det er for nogle barriere. Og jeg kan lige skifte til den næste her, så der kan I også se, at det garanterer også nogle af de barriere, I oplever. Men på trods af de her barriere, og selvom vi fik alle de her barriere nedbrudt, så er min påstand, at vi stadigvæk ikke faktisk bare vil kunne integrere driftsviden i vores design. Og en af årsagerne, det handler om det her begreb, som jeg har udforsket lidt, og som handler om the performance gap. Og the performance gap, det er, nu har jeg taget et citat her fra Wikipedia, og det er jo absolut forbudt som forsker, og derfor kan jeg jo gøre det nu. Men det havde været fuldstændig det samme, uanset hvilken forskningsartikel man ville slå op i, så er the performance gap, det er altså defineret som være en forskel i, hvad man forventer, at et byggeri skal bruge, eller at dem, der er i bygningen, skal bruge, og det er det så faktisk bruger, eller de faktiske energiforbrug. Og den forskel imellem de to, altså forventet og faktisk, det er så det, man kalder det performance gap. Men når jeg arbejdede i de her FM-afdelinger, og sådan set også som projekterende arkitekt på tegnestue, så kunne jeg bare se, at det var jo mange flere gaps, der var snakket om. Altså energi var jo bare et gap. Der var jo mange performanceparametre, hvor de her bygninger kunne gappe. Og det er virkeligheden den definition, som jeg har prøvet at udvide i typologien. Men vi skal lige forbi, hvad er facility management egentlig? Og det er måske, her kan man jo se, måske hvorfor at jeg har været meget optaget af at udvide det her energi-performance-begreb. Fordi det, I kan se her, det er, altså facility management, når man har en facility management afdeling, så er man optaget af utrolig mange ting. Så for eksempel energiforbrug er jo klart en af de ting, man er optaget af. Men man er også optaget af rengøring, man er optaget af affald, man er optaget af, om hvordan arealet kan udnyttes, man er optaget af, om det kan tilpasses løbende, man er optaget af, om der man har et godt arbejdsmiljø. Altså, det er en kæmpe palette. Og måske er det noget med også, at hvis man udvider sin palette og tænker drift som mere, som en større del end en sådan rent teknisk drift, som vi måske ellers typisk tænker på, så tror jeg måske faktisk, vi begynder at få øje på nogle af de modsætninger, der gør, at det er kompliceret at integrere viden om drift eller viden om FM. Og så er der en anden ting, det er, at man tit i litteraturen og tit i forskningen taler om driften som sådan en, ja nu kan I høre, jeg taler også om det, som sådan et bestemt ental, altså driften. Men i rigtig mange organisationer, der er driften måske 200 mennesker, måske 300 mennesker. Så det, man siger, når man siger involver driften, så bliver man nok nødt til at være lidt mere præcis om, hvem af de 300 mennesker er det, man skal involvere. Ja, og der er også en anden pointe her. Og det er selvfølgelig, at facility management står jo aldrig alene. Altså det er jo en disciplin, som understøtter en kerneforretning. Og det er jo fuldstændig det samme, som en bygning gør. Altså vi bygger jo heller ikke bygninger for at bygge bygninger, og vi drifter heller ikke bygninger for driften. Vi bygger og drifter, fordi der skal foregå nogle fantastiske ting inde i en bygning.
om det så er en skole, eller et hospital, eller et kontorbyggeri. Og det er muligvis det, med ligesom kernen i det, vi måske mister nogle gange lidt af syne, når det går galt mellem drift og byggeri. Okay, nu kommer vi til performance gap-typologien. Den har jeg udviklet på baggrund af rigtig, rigtig mange interviews, og det er faktisk både interviews, jeg har også holdt nogle forskellige workshops omkring den, og rettet den til, og lagt lidt flere til. Og den er sådan set, altså nu hedder den performance gap typologi, og den er sådan fra et FM-perspektiv på landjord. Men den er sådan set lavet både fra skibs- og landjord, fordi at der er overraskende mange ting, som går igen. Men den er sådan set lavet i byggeri på landjord. Og jeg suser kort igennem den. Der er jo 12 performance gaps, og I får dem bare sådan lige hurtigt her. Jeg er sikker på, at I kender dem. Den ene, jamen det er jo klart, der er jo nogle FM-afdelinger, som oplever, når de modtager et nyt byggeri, eller får et driftsat et nyt byggeri, at der er et højere energiforbrug. Det er den, vi kender. Den er meget velbeskrevet i forskningen også. Og det har man forskellige forklaringer på. Det vil jeg ikke komme ind på. Så er der nogle FM-afdelinger, som oplever, at de har højere driftsomkostninger, end de havde regnet med af sådan et spritnyt byggeri. Så tænker de, ej, men det er utroligt, at det alligevel, vi skal bruge så mange penge på at gøre rent, vi skal bruge så mange penge på at pusse vinduer og hvad det ellers kan være. Så er der også nogen, der bliver overrasket over, at de har enormt høje udgifter til vedligehold. Og her havde de måske en forventning om, at sådan en helt ny bygning ville have lave udgifter til vedligehold. Men det kan både handle om, at nogle dele måske er meget dyre at anskaffe. Det kan være nogle meget specielt fremstillede dele, som er dyre at anskaffe. Eller det kan være, at de er meget svære at udskifte. Det kan også gøre det meget dyrere, end man ville have forventet. Så er der den fjerde, som jeg siger, har kaldt tab i forbindelse med ibrugtagning. Og det er det, at nogle FM-afdelinger oplever, at når de lige sætter et byggeri i drift, så er der sådan nogle børnesygdomme. Det kan være, at man ikke lige har fået natkølingen til, eller hvad hedder, natstinkningen af varmen til at virke. Det kan være, at man ikke lige har fået affaldssortering til at virke sig. Så der er sådan et opstartstab, som man oplever nogle gange. Så kommer der sådan en stor en her, som er femmeren. Altså det, at det er skuffende. Det er en skuffende brugeroplevelse, så man havde måske forestillet sig, at man lavede et kunstmuseum, hvor det er mest, med det mest sublime brugeroplevelse, og så er det alligevel ikke det. Altså, det er jo en kæmpe bekymring for en FM-afdeling. Tilsvarende er det en kæmpe bekymring, hvis FM-personalet ikke oplever det som som et godt sted at arbejde, og ja, altså det er jo ikke, fordi det behøver at være nemt, men i hvert fald et sted, som arbejder med og ikke imod ens arbejde. Den syvende, den handler om, at nogle FM-afdelinger, altså man oplever, at byggeriet ikke opfylder business-casen. Og det vil jo ikke være noget, man opdager, når man får overdraget nøglen. Det er jo noget, der skrider undervejs. Så det er jo her, hvor man undervejs har skåret 50 sengepladser væk på et hospital, eller man på en færge blevet nødt til at sætte søjlerne, så der kan være 10 biler mindre ombord. Så det er det her skred, hvor man som kan være skuffende. Så er der utilfredsstillende indeklima, og der tænker man, kan det overhovedet forekomme? Det har vi jo masser af lovgivning for os. Og sådan. Det kan det også. Det er der også nogen, der oplever. Så er der det, at der kan være mangel på tilpasningsevne eller fleksibilitet i et byggeri, så man opdager, at det kan være ny teknologi, og så opdager man, gud, det er meget svært for os i den her bygning at integrere noget ny teknologi, som vi egentlig gerne vil have brugt til at styre et eller andet. Eller andre typer større eller mindre mødelokaler, osv. osv. Nummer 10, den handler om dobbeltdrift eller nedlukning. Og det er også sådan en børnesygdomstype, nemlig det, at man i nogle byggerier oplever, at man ikke, eller bliver overrasket over, at man ikke bare overtager nøglen den ene dag, og så er flyttet ind den anden dag. Så det kan for eksempel være, at man skal flytte et helt hospital over en ny hospitalsfløj, og det er altså en lang periode, hvor man faktisk også har ret store udgifter, som nogle gange kan være til debat, hvor skulle de udgifter egentlig være henne.
Så er der det nummer 11, som også er noget, som en FM-afdeling er meget bekymret for, nemlig om der bliver flyttet udgifter fra anlægs- til driftsbudgetter. Og det er heller ikke sådan noget, gud, gjorde de virkelig det? Altså det er også noget, man sådan, der kommer undervejs, som man selvfølgelig aftaler og sådan noget, men det er noget, en FM-afdeling vil have meget fokus på. Og det kan jo både være, at man beslutter, at man simpelthen indkøber noget andet og tager det af driftsbudgettet, men det kan også være sådan noget helt småt med, gud, hvor er flytteomkostningerne egentlig hen, eller hvor er skiltene, hvor er udgifter til skilte eller sådan. Så det er også sådan et gap, som en FM-afdeling vil være opmærksom på. Og så det sidste, jeg har taget med, og det kan godt være, at der er flere, men den sidste, jeg har taget med her, det er der, hvor der faktisk viser sig, måske i løbet af nogle år, at der er uoverensstemmelse med lovgivning eller anvisninger. Det kan fx være tilgængelighed, hvor man opdager, at noget alligevel ikke opfylder nogle krav, eller det kan have noget med støj at gøre, hvor man oplever, at når nu alle mennesker det er her, og måske satte man også lidt flere ind, end det lige var projekteret med, så oplever man, at man ikke kan altså man lever ikke op til de krav, der er om støj, for eksempel. Så det er sådan hele det hele gap, hele typologien, som den ser ud. Og det er sådan set med vilje, at den er arrangeret i en blomst og ikke et hierarki. For selvom man tænker, er det ikke sådan lidt et sammensurium og alle mulige forskellige typer. Men det, der er, man skal have for øje her, det er, at det er faktisk ikke til at sige, hvilke af de her gaps, der vil være vigtigst i et byggeri at fokusere på. Altså det afhænger jo af, hvad formålet med bygningen er. Så her skal man jo virkelig holde sig for øje, hvad er det, hvad er det for en værdi, den her bygning skal være med til at skabe for dem som brugerne, men man kan også sige for samfundet. Så hvis du bygger et nyt Lego-house, så er det ikke sikkert, at det, at man har øget rengøringsudgifter, vil være særligt fatalt. Altså det vil da være super ærgerligt, men byggeriet står og falder ikke med det gab. Men hvis brugeroplevelsen for eksempel ikke er i top, så vil det måske være katastrofalt. Omvendt på et hospital, så kunne man måske sige, at der ville det være fuldstændig fatalt, hvis man ikke kunne gøre tilstrækkeligt rent, men at det kunne godt være, at man kunne, at det ikke ville være fuldstændig fatalt, hvis der var nogen, hvis man for eksempel skulle have dobbeltdrift eller nedlukning. Så det afhænger meget specifikt af det projekt, hvilket gap her, som vil være vigtigst at undgå, eller hvad der vil være fatalt, hvis det opstår. Og grunden til, at det er lidt vigtigt at bruge lidt tid på at finde ud af, hvad er egentlig sådan det vigtigste i det her projekt, det er jo fordi, at de her gaps, de er jo forbundet med hinanden. Så sådan et helt oplagt, det er jo, at hvis vi måtte bruge alt det energi, vi vil, så har vi jo ikke noget problem med at lave et indeklima. Og omvendt kan man også sige, hvis det kun handlede om at lave gode brugeroplevelser, jamen så kunne vi jo bare bruge alle de penge, vi ville på, og ja, på noget andet. Men så det er jo noget med, at de her gaps, de trækker i hinanden. Så altså, der er faktisk nogle af de her gaps, som jeg vil påstå, at uanset om man havde altid i verden, alle penge i verden, så kunne du ikke få alt det her til at, du kan ikke undgå det hele på én gang. Så du bliver nødt til at finde ud af, hvordan man sikrer, at det trækker positivt i hinanden, og hvordan man undgår, at det ikke trækker negativt i hinanden, eller sker på bekostning af hinanden. Og det er faktisk, altså så, og typisk, så vil man i sådan en kæmpe FM-afdeling, der vil man jo være involveret fra det ben, hvor man ligesom sidder. Så hvis man for eksempel er energiansvarlig og involveret i det her, i et givet projekt, så vil man jo have energiforbrug som sit absolut eget. Altså man vil gå ind i det her projekt, som om energiforbrug er det absolut fatale gap i det her projekt. Og omvendt, hvis man bliver involveret som en repræsentant for rengøring, så vil man gå ind i det her projekt, som at det er det absolut fatale gap, hvis der skete, hvis der var for høje udgifter til rengøring. Eller hvis man er, ja, nej, men I har sikkert fanget pointen. Og det vil så sige, at alle dem, som er involveret i sådan et projekt, de sidder med deres eget gap. Og når jeg spørger ude i projekterne, hvem er det, der balancerer? Altså, hvem er det, der sikrer de her balancer og sikrer, at den ene ikke trækker
i en negativ retning og skader et andet gap, så er det faktisk ret uklart. Og nogle gange så er der nogen, der siger til mig, ja, altså hvis vi skal være helt ærlige, Helle, så må man bare sige, der er jo altid nogen, der råber højst. Og altså, så er man virkelig ude på et vildspor, hvis det er dem, der råber højst, eller dem, der er mest stedige, eller dem, der har skrevet de længste kravspecifikationer, hvis det er dem, der får lov til at bestemme her. Så der er altså noget med, hvem er det overhovedet, der har, hvem har overhovedet indsigten og kompetencerne til at kunne balancere de her forskellige krav i et projekt. Ja, og det tænker jeg er en af forklaringerne til, hvorfor driftsfolk nogle gange siger til mig, Helle, jeg har jo sagt, hvad der skulle til, for at vi kunne holde de driftsomkostninger nede, men de gjorde jo alligevel noget andet. Og på den anden side kan projektfolket sidde og sige, at vi... og på den anden side, så kan projektfolket sige, hvad skal jeg gøre? Altså, de kræver og kræver og kræver, men det går jo på bekostning af noget andet, som vi tror og vi ved er vigtigt i det her projekt. Godt. Så kan jeg lige kigge på min klokke. Fordi nu skal vi nemlig til den næste lille del. Den tager ikke helt så lang tid overhovedet. Ja, nå, men så jeg har lige sagt, altså måske skal vi lade være med at være så hårde ved hinanden. og så i stedet for at definere det perfekte byggeri lidt mere sådan her. Altså det, at man performer rigtig højt eller undgår de gaps på de fatale performanceparametre, uden at man sådan har meget store negative konsekvenser på de mindre væsentlige. Og måske skal vi mere tænke det på den her måde, og det vil give os, det vil få det her vidensflow til at være nemmere for os, og vi vil nemmere kunne integrere viden i det. Godt. Jeg flyver lige lynhurtigt over de her case studier, og det er nogle case studier, jeg har lavet af tre danske færgeprojekter, eller designet af dem i designfasen, og to byggeprojekter, altså på jord. Ja, her har jeg bare skrevet, det kan godt, man kan godt sammenligne dem, selvom man tænker, gud, er de ikke meget forskellige. Men den ene af de ting, jeg opdagede, er fuldstændig ens i de to typer af projekter, som egentlig overraskede mig meget. Det er den her tredelte bygherre, og den kan I helt sikkert kende mange af jer fra jeres organisationer, og så vil det være nogen, der siger, jamen, jeg kommer fra et developer eller andet, så kan man ikke kende det. Men rigtig mange bygherreorganisationer, de er delt op på den her måde, at man har en topledelse, som jo har hovedansvaret for porteføljen, og for hele driften jo selvfølgelig, og typisk vil bestille et nyt byggeri i en bygherreafdeling. Så vil bygherreafdelingen eksekvere projektet og aflevere det til en driftsafdeling, som så er det tredje ben her. Så det er sådan der er voldsomt banalt, men noget af dem, der er måske interessant her, det er også at sige, hvor er egentlig ansvaret for, at driftsviden bliver integreret? Og der peger enormt mange faktisk på bygherreafdelingen, men i virkeligheden så ligger der meget vigtige opgaver i alle tre ben. Og sjovt nok, så er det fuldstændig det samme i skibsprojekterne. Det er simpelthen altså fantastisk for mig at opleve, og de har også fuldstændig samme problemer. Altså de har også problemer med at få den her driftsafdeling og bygherreafdeling til at flette videt, eller få viden til at flyde imellem dem. Så det er fuldstændig genkendeligt for dem. Selvom at vi jo tit har sådan indtryk af, at det har de bare styr på i skibene. Det har de ikke bare styr på i skibene. De har styr på nogle ting, og så er der andre ting, de ikke har styr på. Men det sjove det er, at når jeg så taler med skibene, og jeg fortæller, at jeg laver en sammenligning, så er de bare fuldstændig ved at falde ned i stolen, og de siger, hvad? Har I ikke styr på det over i byggeriet? Det er fuldstændig vanvittigt. I skal jo ikke engang have jeres bygninger igennem vand. Altså, hvor svært kan det være? Men der er virkelig nogle udfordringer, vi er fælles om her. Så springer jeg den her over. Noget af det, jeg kiggede på, det var jo, altså en anden del af det her studie, der lavede en ret stor kortlægning af, hvad er det egentlig for nogle metoder, eller hvad er det for nogle redskaber, vi bruger til at overføre viden, og det har jeg ikke taget så meget med om i dag. Og det, jeg undersøgte i de her cases, det var, hvad for nogle metoder bruger I? Hvor mange bruger I, og hvor stort? Altså, nogle metoder kan bruges både stort og småt. Så hvad er ligesom... kvantiteten, kan man sige, at de redskaber, I bruger til at overføre viden,
fra bygninger eller skibe i drift til design af nye. Så undersøgte jeg, hvorvidt de i deres projekter var de mest optaget af, anlægssummen, altså deres budgetplanlægning, hvordan foregik den, eller om de både havde budgetplanlægning af drift og anlæg i det samme budget, så at sige. Og så undersøgte jeg, en masse ting omkring projektlederen. Altså, hvem er det, der balancerer de her ting? Og det, man kan se i denne her figur, det er, at i de 5 cases, der er case 1, 2 og 3, det er skibscases. Og case 4 og 5 er byggerier på landjord. Og det, man kan se ved skibscasene, det var, at de havde placeret projektledelsen i enten i topledelsen eller i driftsorganisationen. Mens at i byggeriprojekterne, der var projektledelsen placeret i en bygherreafdeling. Og det, man samtidig kunne se, det var, at i skibsprojekterne, der brugte de få, altså meget få ressourcer i virkeligheden på at overføre viden til fra drift til det nye design. Men man også kunne se, at de brugte, de sad med deres projekter, havde både en anlægsfane og en driftsfane. Så det vil sige, når de skulle tage beslutning om en løsning for eksempel badningsudstyr, så havde de hele tiden et driftsbudget ved siden af, som de opdaterede samtidig med. I byggeprojekterne, der oplevede jeg, og jeg gik jo også efter nogen, og det gjorde jeg sådan set i begge to, hvor gør man det her rigtig godt? Hvor har man meget succes med det her? Men i byggeprojekterne, der brugte de faktisk i de her to projekter rigtig mange metoder til at overføre viden. De brugte rigtig mange ressourcer til det. I begge de her to havde de faktisk en hel organisation til ikke at lave andet end at sikre, at driftsviden blev integreret. Men samtidig så var de i projektledelsens budget optaget af CapEx, eller altså anlægsprojekter. Og det man kunne se, det er, at i de skibsprojekterne, og jeg kan ikke se, om det har noget med skib at gøre. Altså principielt behøves det ikke have noget med, om det er skib eller bygning at gøre, eller om det har noget med tilhørsforholdet at gøre. Men det, jeg bare kunne se, det var, at de med ekstremt få metoder, ekstremt få ressourcer, lykkes at få integreret rigtig meget viden om drift ind i deres design. Mens at byggeprojekterne, de brugte enorme ressourcer, og alligevel så lykkedes det dem at tage nogle beslutninger undervejs i projektet, som skabte nogle efterfølgende problemer for deres FM-afdeling. Så altså, der er måske noget med, at måske er det ikke kun noget med, hvilke krav man stiller og hvilke redskaber man bruger, men måske handler det også simpelthen om, hvad det er for sådan en grundlæggende sigte, projektlederen har ind i projekterne. Og det har jeg ikke sådan et to streger under, og det er sådan, det er. Men det var en meget interessant observation, som kunne være interessant at dykke meget mere ned i. Det sidste, allersidste, jeg har taget med her, inden vi skal til at runde af for mig i hvert fald, det er de her fire eller tre begreber, som jeg synes, at på noget også kan trøste os lidt her. Ikke? Altså det ene, det er, altså vi har så meget information i vores byggeprojekter. Der vil være noget information, vi ikke kan samle op. Og vi har også begrænset kapacitet, altså boundary rationality. Vi har begrænset kapacitet som mennesker til at få alle interesser og al information med, når vi laver beslutningerne. Og måske kan det sidste her matters of concern begrebet, som handler om, som handler mere om det, som vi sådan føler for, eller det, der ligger tættest på vores hjerte. Måske kan det være med til at forklare, hvad det så er, der ligesom bliver oppe i den her paraply. Hvad er det for noget information, det så lykkes os at tage med? Og det er muligvis det, som ligger på en eller anden måde tættest på vores hjerte, af forskellige årsager. Og det kunne være en af forklaringerne på, hvorfor at de projektledere, som bor over i drift eller topledelse, det lykkes dem med meget, meget få greb at integrere viden om drift i deres design.
Det, der så er problemet, fordi så er det oplagt, det er jo selvfølgelig, at man siger, at man skal sætte nogle driftsfolk i, til at lede sine projekter, og der må man tilbage til den der performance-psykologi og sige, det kommer jo meget an på, hvad der er vigtigt i dit projekt. Så hvad du skal bygge et projekt, hvor det allervigtigste og det helt fatale vil være, hvis driftsomkostningerne blev for høje, eller det var svært at og et eller andet med drift, jamen så kunne det da godt være, at det var en løsning. Men hvis man har andre parametre, der er vigtigere, så er det selvfølgelig ikke løsningen. Og noget af det, man kunne se på skibsbyggerierne, det var, at de var jo meget lidt faktisk interesseret i æstetik, og de var meget lidt interesseret, og nu kommer det sikkert efter mig, men de var ikke så interesseret i brugeroplevelse faktisk, og det behøves man jo bare at tage nogle danske færger for at opdage. De kan forskellige ting, så løsningen er ikke at flytte projektledelsen over i driften, men måske kan noget af løsningen være at alligevel få drift tættere på hjertet af projektlederne i bygherreafdelingen. Ja, så skal jeg nok snart tige stille. Det sidste, allersidste, det var det, jeg ville sige med mit projekt. Det sidste, jeg vil sige her, det er bare, at vi i DFM arbejder også med de her ting. Og vi har faktisk et stort projekt nu, hvor vi laver 4 forskellige guides. Og de 2 er vi ved at lancere. Så kig på vores hjemmeside og meld jer til lanceringsarrangementerne og hold øje med de her værktøjer. Men det sidste af de projekter, ja, nu springer jeg lige lidt hurtigt her. Det sidste af de her projekter, det handler faktisk om, at nemlig at modtage, altså så nu er vi tilbage til den stiplede pil. Og der har vi rigtig meget brug for nogle organisationer, som har gode erfaringer, det kan være gode, har mange erfaringer med at få sat nye byggerier i drift. Så vi nedsætter sådan et praksispanel. Så hvis man har lyst til at deltage i det, som jo altså fokuserer på den stiplede første pil, jeg havde, så er I meget, meget velkommen til at tage fat i mig. Vi har meget brug for at få en masse praktisk viden i det her projekt. Ja, det var det, jeg havde med i min speed-tale her, Ole. Super godt. Tusind tak, Helle. Det var virkelig, virkelig spændende. Mange perspektiver, som du også selv annoncerede, så man har jo lyst til at dykke i mange af dem. Men der er en enkelt markering indtil videre, og den starter vi lige med, og så kigger vi lige over, hvad der står i chatten. Men Jesper Vestergaard, du har rakt hånden op. Vil du slå lyd og billede til? Og jamen, er der ikke billede på? Det tænker jeg. Jeg kan bare se mig selv. tak for speed gennemgangen. Lidt interessant for mig er det faktisk, at jeg er tilbage i 2014 skrev special om implementering af commissioning i byggeri i Danmark, netop med udgangspunkt i, at commissioning er en gammel amerikansk indendørs disciplin for skibe og fly. Og noget af det, jeg fandt ud af, der var 2 store findings. Den ene er, at de kontroller, der er omkring fly og skibe, handler rigtig meget om, at de helst ikke skal synke og blive op i luften. I hvert fald, så længe man ønsker det. Og der er så meget sikkerhed og så mange procedurer i det, så det både binder mulighederne lidt, men at bygherre er nødt til at tænke på, om funktionen virker. Det er jo den ene ting, jeg fandt. Den anden ting, som jeg fandt dengang, det var også, at rigtig mange bygherrer på det tidspunkt siger, jamen vi betaler jo, altså commissioning-delen handler jo dybest set om, at vi kan bevise og dokumentere, at vi overholder reglerne. Men det betaler jeg jo allerede for du kan jo ikke skrue et ventilationsanlæg ind i min bygning, som ikke har det luft, som den skal kunne levere. Og der synes jeg bare, der må jeg bare sige, der er sket en ret stor ændring, fordi at man begynder, særligt nogle af certificeringsordningerne osv., ligesom taler ind i, at dokumentation faktisk er en disciplin i sig selv. Så der synes jeg faktisk, at der er noget branche, der har rykket sig. Og en anden kommentar, jeg har til det her med, hvordan man får sømmet drift og byggeri sammen. Den måde, vi gør det på, det er måske lidt mere simpelt, fordi at vi hos os i Landets Pension, kun bygger boliger. Og det vil så sige, at det er ikke så kompliceret på den tekniske side.
Men vi har faktisk, os der har ansvaret for driften, er med til at kommentere alle granskninger. Og det betyder ikke nødvendigvis, at det skal være dyre. Det betyder måske meget mere, at det skal være det rigtige, der bliver skruet ind. Og det vil så også sige, at vores ønsker eller krav, de bliver jo faktisk, vi bliver jo udfordret af det, og vi skal, og vi, men vi kommer også ind på et tidspunkt, der er så tidligt, så det er med i den store granskningsrundel. Og på den måde, så får vi det også forfinet. Der sker selvfølgelig noget fra et projektforslag til et hovedprojekt osv. Så det var lige mine kommentarer til det. Må jeg lige knytte en kommentar til det? Altså det med projektgrænsningerne, det er klart sådan en sådan meget stort og meget gennemgående redskab til at overføre den her viden. Og det kan vi se, det bruger rigtig mange. Altså det er sådan et, det tror jeg rigtig mange har integreret allerede. Men det vi kan se, det er, for det første så kan man se, at det bliver gjort på utrolig mange forskellige måder. I skibene, der gjorde det meget simpelt og meget hurtigt, bum bum bum. Og nogle af de landprojekter, vi studerede, der var det enorme organisationer, der tog, altså Excel-ark, hvor jeg siger, hvor mange poster der var i det. Så det kan blive, det kan man gøre på mange forskellige måder, og det kan have forskellige værdi, hvordan man gør det. Det er den ene ting. Men den anden ting er, man kommer faktisk ikke udenom, uanset hvad man gør her, at man bliver nødt til at have en dialog om de input, der kommer ind i de her meget store Excel-ark i driftens krav. Hvem er det, der skal vurdere, om balancen tipper? Og det er en ekstremt svær disciplin. Og hvis man har defineret hvem, altså punkt 1, hvem gør det? Det er så den ene ting. Men som punkt 2, ud fra hvad skal man gøre det? Og jeg har også set eksempler, hvor driften faktisk får en enorm stor magt. Og også måske større magt, end godt er for nogle af de andre parametre. Så det er et super vigtigt redskab. Men det er også sådan et redskab, som vi ikke er færdige med at finde en rigtig god måde at gøre på. Yes, godt. Så er der et spørgsmål. Anne Buhl spørger, hvordan du fik ideen til at sammenligne bygning af ejendom med bygning af skibe? Det er et mega godt spørgsmål. Altså her bliver jeg bare nødt til at lægge mig flat ned og sige, at det var ikke min idé. Altså, det var en idé, som man havde på centret, og grunden til, at så... Men det var mega interessant at sammenligne, og det giver god mening. Altså, når man skal sammenligne noget, så bliver det jo nødt til at have en vis... De bliver nødt til at have en masse fælles træk, for så kan man ikke sammenligne, men de skal også være så forskellige, at man kan blive inspireret af hinanden. Og der er skibene mega gode, altså til forskel fra biler, som jo bliver produceret ved en prototype, og så sprøjter derudad. Så det gør skib ikke. Altså, jo, nogle skib gør, men sådan nogle færger her, de er, altså minder ekstremt meget om byggeri. De bliver lavet en til en, og selvom man måske har nogle ting, som man kan pille ned fra nogle kataloger, det gør man også, men det minder om os. Men grunden til, at jeg så ligesom i hvert fald blev nødsaget til det, det var faktisk fordi, at den danske maritime fond faktisk også var med til at finansiere noget af projektet. Så selvom jeg undervejs havde fundet ud af, er det ikke nok at kigge på de bygninger, så havde jeg faktisk ikke den mulighed. Ja. Jeg kan sige, at hvad hedder det, der var en forsker også, eller hvad han nu var, Svend Bertelsen, der også har kigget på koblingen mellem, men det var mere på produktion med sådan nogle lean-begreber, hvad man brugte i skibsindustrien, og hvad man brugte i byggeindustrien. Og han havde præcis det samme, det her med, at på mange områder, så er det meget sammenligneligt i den der one of a kind production, og det er store projekter, det er komplicerede projekter på samme måde. Ja, altså jeg havde kigget blandt andet på Mærsk, havde sådan en produktion, hvor de producerede 10 store fragtskibe i sådan en i sådan en serie, og jeg kan ikke huske, hvad serien hedder, det kan være, der er nogen af jer, der ved. Men der snakkede jeg meget med dem om, jamen, hvordan sikrer I så, at den viden, I så har fra det første fragtskib, at selv søen kommer ind til det næste, og der sagde de bare, nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Altså, vi kan godt finde nogle ting, man kan optimere produktionen af skibet på. Men altså, vi er ikke tilbage og samle viden. Og så, altså, det gør vi ikke. Så det, altså, det minder så meget om. Det kan godt være, at Mærsk har fundet på, altså, er blevet bedre til det i mellemtiden. Men det gjorde de ikke dengang. Så har Brits markeret. Ja. Jeg sidder i boligselskabet Sjælland, så jeg er i hvert fald bygherre. Og jeg vil nævne, det var lige præcis det, jeg gerne vil spørge lidt ind til. Har du i din forskning noget omkring de her
erfaringsoverdragelser. Altså vi arbejder med lessons learned og så videre hos os nu, men har I nogle cases, I kigger på, eller som man kunne lære noget af? Altså tænker du på processen, eller tænker du på... Ja, men altså vi kortlagde faktisk noget af det første kortlag, hvordan gør man egentlig? Og der tror jeg, vi identificerede altså over 30 redskaber til at få den her feed forward etableret. Og der var det, vi snakkede om før med granskning, altså driftsgranskning i forskellige. Det var et tiltag, men vi havde også sådan en meget stor opmærksomhed på, at der er både sådan nogle redskaber, som sådan er meget sådan teknokratiske, altså hvor man beskriver noget og driftsmænds krav til, og men der er også nogle mere relationelle, som handler om at sikre, at der er en god relation mellem dem, der skal give viden, og dem, der skal modtage viden. Så der er sådan mange forskellige typer af redskaber. Men der er en artikel, hvor vi har udgivet, altså hvor vi har listet op, jeg tror, det var 35 måder, man kan gøre det på, store og små og blandet. Og så har vi faktisk delt dem ud i den der trekant, jeg viste, for at synliggøre, at det er ikke noget, som bygherreafdelingen ligesom skal fikse. Altså det er noget, som både topledelsen og driftsorganisationen skal være med til at fikse. Så det kan være, du kan få gavn af at kigge på det. Jeg har sat mig selv på, fordi jeg havde også et spørgsmål. Jeg tænkte på, at det her performance gap er ret interessant. Og der ligger jo to ting i det. Det ene er den der, hvad er den forventede performance, og hvad er den aktuelle performance? Og har du kigget noget på, altså det der med, altså hvis der er et gap, så er der en af delene, der er galt på den. Men det kunne også godt være den forventede del, der var galt. Så der må være noget med, der må være nogen, der stiller et budget op, eller en forventning om et energiforbrug. Så har du kigget på det? Kan det være, altså jeg tænker, at nogle gange så er det jo politisk bestemt, at man prøver at skyde lidt lavt, eller for at få projektet igennem, eller... Ja. Og det er jo også noget, man tit snakker med commissioning-folk om, hvor de også siger, nej, det kan ikke være så vanskeligt, fordi til at starte med, så sætter vi alle vores krav op, og så kan vi så op på de krav. Altså jeg tror, jeg tænker på de her forventninger lidt mere, lidt mindre veldefineret. Altså så jeg tænker mere som, så når en FM-afdeling forestiller sig, at de skal have et nyt byggeri, hvad er det så for nogle forventninger, de har? Så det er sådan set ikke, og så skrider det undervejs, så de bliver også klogere, så det er ikke fordi, de får nøglen, og så opdager vi, shit, der er 50 færre senge, end vi havde regnet med. Så jeg har en meget, meget mere løs definition af det med, hvornår, altså, hvad er det for nogle, hvad for nogle forventninger, på hvilket tidspunkt, var det skrevet ned og sådan noget. Det er ikke helt de forventninger, som jeg har. Altså, vi har lavet engang en vejledning, eller den er stadig gyldig, omkring brugerinvolvering. Og det, der er jo også noget med, altså sørg for at involvere brugerne undervejs i processen, fordi så har de et bedre billede af, hvad det er, de modtager. Og så den der skuffelse er måske bedre, ikke? Og så samtidig også det der billede, der kan ske alle mulige andre ting i organisationen, når du flytter ind i en ny bygning, som også påvirker din oplevelse af bygningen. Ikke? Så der er mange ting, der er i det her, og man... Altså, nu er jeg også spændt, hvordan får man opbygget selv den bløde forventning, som folk kunne have? Altså kan man afstemme den undervejs? Ja, altså, og det tror jeg virkelig er rigtigt. Altså det er mere, man godt måske kalde det bløde forventninger. Altså det, og det er måske virkelig dem, som er de farligste. Og det er måske dem, som man allerbedst skal tage sig af for at undgå de her... frustrationer, eller de lytter jo aldrig, eller har kæft, hvad de kræver. Eller, altså, så det er måske med nogle lidt mere blødere forventninger, man skal afstemme. Ja. Ja. Godt. Tiden er ved at være gået. Tusind tak, Helle. Det var super spændende, og jeg så, at vi var op og runde 100 deltagere. Så det er jo... Mega flot. Ja, det er helt vildt. Ja, tusind tak. Ja, men det er os, der siger tak. Og vi kommer til at sende din slides ud, som Morten også har skrevet, og vi kommer til at dele optagelsen her efterfølgende. Og så kan jeg lige sige, at ikke fordi vi har svar, men det er jo det, vi prøver at give værdibyg, men vi har jo vejledninger omkring den driftsorienterede byggeproces, omkring commissioning-processen, og en, der hedder dialog med driften, som jeg synes spiller godt ind. Og det er jo ikke fordi, de løser overhovedet alle de problemer, du har set her, men det er i hvert fald nogle bud på, hvordan man begynder at tage nogle næste skridt for at komme ind i det her.
Det er det, og i dem, der ligger der jo nogle af de redskaber. Yes, og så præcis, yes. Og så ser de super spændende ud, de projekter, I har gang i nu, og de publikationer, I kommer til at udgive. Det glæder mig virkelig til at kigge mere ind i. Tak. Tusind tak til alle for at lytte med og bruge tid og have interesse for det her felt. Ja, tusind tak. Og tusind tak til dig, og tak for i dag til jer alle.